Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Nu sidder jeg her med en borger for de splitter gale borgerbane. Og hvad er dit navn? Jeg hedder Jørgen Skrydstrup, og jeg har været med i splitter gale i 4-5 år. Og hvorfor hedder det lige det? Jo, det var for mange år siden, var der et sammenspidshold på psykiatrisk hospital, så skulle de ud og synge. Så var der en operasangerinde, der var med. Vi skal sgu da hedde de splitter gale, for vi er gale, og vi... Hvor mange borgere er I her? Vi er en 20 stykker, normalt. Og når vi så kommer rundt i landet, så er gamle folk, der er med, de splitter gale, så står de på, så an på, hvor vi kommer hen i landet. Hvad for nogle rytmer har I her? Er det rock eller almindelig? Det er... Danstop og gamle gårdsangerviser. Gamle gårdsangerviser, det er sådan noget, folk gik rundt og sang i gårdene i gamle dage, og så kastede folk penge ud af vinduerne, og så, det er sådan nogle vandresange. Og så har vi også kontakt med nogle cigøjner i Ungarn. Og det er... Hvad fanden skal jeg? Nu gik jeg i stå. Hvor vi samarbejder med, for de er også en udstødt flok, som ligesom psykisk syge er herhjemme en gang imellem. Taler de her dansk? Nej, de taler næsten kun ungarsk. Der er kun et par stykker, der snakker engelsk, men vi kan kommunikere alligevel. Jeg sætter 20 splittergaler og 20 cigøjner ind i en bus, der ikke kan forstå hinanden med sprog, men vi kommunikerer udmærket sammen. Hvor mange år har du så været med? 4-5 år. Og hvor lang tid tror I, at banen holder? Ja, forløbig har vi holdt i 25 år, så vi holder vel en 30 år endnu, forhåbentlig. Skal I spille på Sølund igen? Jo. Det ved jeg ikke, om vi skal. Jeg har ikke set det turnéplan, men vi kunne godt tænke os at komme derned og spille. Okay, du skal have mange tak. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.